Velkommen til en kort video om emner, der optager os i Østdansk. Mens høstens travlhed har lagt sig over Danmark, og såningen af vintersæd står for døren, fortsætter vi det store arbejde med den grønne trepart. Som landmand har vi altid været tæt med naturen, og det bliver der endnu mere af i disse år. Med samarbejde i grøn trepart er vi gået sammen om at gøre Danmark natur større og mere tilgængelig, samtidig med at vi bevarer den store danske fødevareproduktion. De første omlægningsplaner, Smålandsfarvande og Østersøen, er på plads som de første i Danmark. Treparten er også godt på vej i Køge Bugt, hvor jeg selv deltager. Inden årets udgang skal alle kommunalbestyrelser have godkendt planerne, så vi kan sætte dem i gang næste år. Vi har travlt, for allerede i 2027 skal vi evaluere, om vi er på rette vej. Vores virksomhed vokser. Vi får hele tiden flere kunder og nye kollegaer i huset. I forbindelse med grøn trepart har vi også sat ekstra ressourcer ind på udtagningsarbejde, hvilket betyder flere opgaver, men også et løft af fagligheden. Senest er vi i gang med at genbesætte stillingen i planteavl, og vi har netop ansat en ny planteavlskonsulent, som selv har kunder med. Det betyder, at vi fortsat har plads til flere dygtige kollegaer, og at vi kan løfte fagligheden endnu højere. Med ny afdelingsleder, Maja Formler Petersen, ser vi frem til at bevare den gode ånd og gå ind i efteråret med et fagligt stærkt team på planteavlskontoret. Vi ser frem til det fortsatte samarbejde og de spændende muligheder, der ligger foran os i Østdansk. Sammen arbejder vi for at skabe det bedste for naturen, for landbruget og for os alle sammen.